Vi er på Northside nu. Er det godt at være hernede? Rigtig godt. Og jeres projekt Legefirkanten, hvordan er det gået? I har haft nogen igennem. Ja, altså folk de er kommet og gået, og vi har spurgt nogen, om de vil være med, og det vil de jo gerne. Og hvad så i forhold til jeres koncept? Er der nogle ting, hvor jeg tænker, hold kæft, det var fedt det her, eller noget, der var måske ikke lige helt så... Jamen, jeg synes, det er et fedt koncept generelt jo, altså, og folk vil gerne lege, så fedt. Ja, ja.